You and 3 friends. 4 hours. Physics problems so tough you must think like a physicist to even start. Welcome to Planks. And welcome to the second video on my channel. Have you participated in a competition? Maybe even a scientific one? If not, I get it. University already has exams and the job market is all about delivering results. So why should you spend time on a competition? To answer this question, I attended the Danish preliminary for the physics competition Planks, the physics league across numerous countries for kick-ass students back in 2019. And yes, I know what you're thinking. This is old footage, but I've never posted it to YouTube before, and I think you'll enjoy it. First, let's see how registration is going. Der et hold fra Aarhus Universitet, og så der 8 hold fra KU. Vi kommer fra Aarhus Universitet. Der en forhåbning om, at der kommer 3 kvinder i alt ud af 36. Der mangler lidt frivillige, så rækker jeg bare hånden op, fordi jeg synes, Planks det er en virkelig god idé, og jeg kan godt lide at sådan støtte det lidt. Det er stille og roligt, vi har skulle købe nogle kaffefiltre, men udover det, så er der ikke sket det store. Hvad har fået dig til at tage hele vejen til København for at være her? Jamen, det er fordi, vi gerne som organisatorer af Planks vil støtte op omkring de preliminaries, der laves. Og så var det jo oplagt at tage den danske preliminary og bruge den. Har I et holdnavn? Ja, det hedder Schrödingers Katteklub. Nej, ikke rigtigt. Ja, vi hedder Hold Havmere. Det er en dværgplanet. Vi er Komfur. Vi hedder The Aarhus Laserbeam Dream Team Me Machine. Vi holder Marke. Ja. Holdet. Eller holdet. It can be skibidi. It's because of sun. No aids allowed whatsoever, so no computers, no notebooks, no books. And last team is Ivan, Daniel, and Sasha. You guys are going to 1011. Jeg sidder her og sørger for, at hvis der er nogen, der kommer ud og har spørgsmål eller lignende, at så kan de stille mig spørgsmål, og hvis jeg kan svare på dem, så svarer jeg selvfølgelig på dem, og ellers så må jeg dirigere dem videre til Anna eller en anden, der har det ansvarsområde. Jeg holder øje med, at de ikke snyder, og skal sørge for, at de overholder reglerne. Og der var nemlig ikke nogen brug af hjælpemidler, så de skal selv finde ud af det på egen hånd. Hvordan går konkurrencen indtil videre? Det går meget godt. Vi har lige lidt problemer med at få svar på et enkelt spørgsmål fra en forelæser eller fra en professor, men ellers så går det rigtig godt. Er der nogen, der er snydt endnu? Ikke så vidt jeg ved. Hvordan har I fået lavet opgavesættet? Så det vi har gjort, det er, at vi har linket med England og Irland, og så Tyrkiet. Så vi har givet dem 3 opgaver, og så har vi fået 3 opgaver fra England og 3 opgaver fra Tyrkiet. Dem fra Danmark har vi et spørgsmål om kvant og bundne stadier. Og så er der et spørgsmål i statistisk fysik, og et spørgsmål i biokompleks. Og der er også der er ret mange kvantspørgsmål, også fra England, og så der er det enkelte geofysik-spørgsmål. And if you look at these questions, calculate the speed of sound in isothermal air at room temperature. Calculate this quantity in scattering theory. Find the angle between the rotons created in the decay of a quasi-particle in the Pitaviesky point. Now, some of these questions are within the typical physics curriculum, while others a physicist is not generally expected to know. The participants are indeed challenging themselves. Is this the point of the competition? How did you like the exercises? I think they were reasonable for the most part. I feel like there was a lot of stuff, a lot of equations that I realized I thought I had memorized, but I didn't. And I don't know. It was alright, but could have studied a little bit more, I guess. Jamen, de var gode. Og ja, det var meget sjovt. Man lærte noget samtidig med, at man løste opgaverne. Det er selvfølgelig lidt svært nu, begge to førsteårsstuderende, men det er sådan set det, vi forventede. Og vi synes, sådan det, vi fik lavet, der fik vi lavet noget, som vi måske kunne bruge til noget, så det var altid noget. Har I fået alle rigtige? Altså ja, alt rigtigt. Vi har nok fået flere point, end der var muligt, tror jeg. Well, maybe, yeah, I'm sure. Yeah, probably, yeah. Og rent faktisk, hvis man går til Antarktis, så kan man faktisk se 800.000 år tilbage.
Faktisk, da jeg startede her på Niels Bohr Instituttet, også som studerende i sin tid, for mange år siden, så det jeg gerne ville, det var, at jeg ville gerne blive meteorolog. Men så mødte jeg jo de her helt fantastiske folk på instituttet her, der arbejdede med iskerner, og så blev jeg interesseret i det. Så det var lidt tilfældigt. Vi er i gang med at rette alle de opgaver, der er blevet lavet her i Planks-konkurrencen. Og det ser meget spændende ud. Vi glæder os til at se resultatet af det. Hvorfor har du meldt dig som frivillig? Jeg synes, at det er et godt arrangement, og det bringer rigtig mange studerende fra hele Danmark, først og fremmest i første omgang sammen, men også internationalt senere hen, og jeg vil gerne være med til at støtte sådan et arrangement. Jeg har stået og lavet dal, som er linsesuppe, sammen med 2 andre frivillige, som er kommet og hjulpet mig. Og det har været enormt hyggeligt. Og så laver vi chokoladekage. And now for the winning team. Benjamin Tom. Thank you all for coming. Hvordan har I det med resultatet? Vi er godt tilfredse, tror jeg. Det er rigtig glade. Det havde vi sgu ikke regnet med. Skuffet. Altså, nu havde vi lidt håbet på at vinde. Nu var vi ligesom det bedste danske hold til den sidste internationale konkurrence. Rigtig godt. Hørt. Ja, det må man sige. Ja. Vi var lidt bange for, at det ikke gik, men det gjorde det så. Vi var noget bange. Ja. Da vores navn ikke var nævnt til sidst, der kunne det være gået rigtig galt. Regner I med at blive nummer 1 til finalen? Nej. Ja. Nu har vi kommet videre den her gang. Så gør vi det sgu også næste gang. Det vil nok være urealistisk. Det er lidt andet, når man skal slå de bedste 2 hold fra 30 tyske hold og sådan. Sandsynligvis. Ja. Naturligvis. Altså, det var meget tæt sidste år mellem os og hold 1. Men i 2017, hvor vi var med, var vi jo meget bedre end det andet danske hold. Har I et budskab til jeres modstandere? Hvis man regner en masse opgaver, så taber jeg alligevel. Pas på. I skal nok vare jer. Det er I får hård konkurrence. Ja, det gør I ikke. Nej. Nu er priserne blevet uddelt. Hvordan har du det? Jeg har det super godt. Det er meget dejligt at få alt stresset overstået. Kunne du tænke dig at organisere det igen næste år? Helt sikkert. Jeg synes, det var super fedt at gøre. Lidt stresset, så næste år skal jeg helt sikkert have nogen til at hjælpe mig lidt mere. Hvad er din største anbefaling til andre, der overvejer at arrangere en Planks Preliminary? Start med at få fat i PhD-studerende til at rette opgaverne. Og starte med det tidligt. Fordi det er overraskende meget nemmere at få folk til at skrive opgaver, end det er at få folk til at rette opgaverne. Vi har samlet et lille takkekort. Mange tak. Jeg skal lige stå mærke på. Tak. Mange tak. Now, something I noticed were the smiles. People are glad to be there and happy to meet each other. Is this networking and community building the real point of the competition? Maybe the true prize is the friends we made along the way. But what do you think? And what would make you go to a competition? Let me know in the comments. If you are a physics student and interested in going to Planks yourself, the next international edition will be in Eindhoven, the Netherlands in 2026. Link in the description.